I dag så vil jeg gerne bare lige fortælle lidt om, hvad jeg skal, hvad vi skal have i morgen. Fordi vi skal lave en træhylder, og ja, og grunden til, at vi skal have det, er, fordi det bor deroppe, ikke? Og det er faktisk bare med få ting, du skal bruge. Men hvorfor, anden grund er, hvorfor vi skal lave det her. Det er fordi, at det bor der er deroppe, ja. Hvis du nu sidder der midten af den natten, ja, så vil jeg, og du har sådan den der spændende ting der, ikke? Hvor der er sådan en der skrue der, ikke? Så, eller sådan en der, hvor du skal sådan gør sådan noget, der er mærkt. Men ja, jeg viser det i hende i sådan en nummer to-agtig video. Den er der, fortæller jeg bare lige, hvad du skal. Jeg siger, det er bare sådan, at jeg ikke glemmer det her i morgen. Jeg vil bare helst ikke glemme det. Ja, men jeg fortæller mig nok mere om det her i morgen. Og så kan jeg også lige sammenligne det med noget. Men meget som, men det er bare fordi, at det er meget irriterende. Ligesom med et batter og sådan noget, vi skal lave to forskellige. Men det, ja, så skal man bare bruge 4-3 bordagtigt. Okay, til en boremaskine, men ja, men ellers er det ikke så meget. Så men, ja, jeg har i hvert fald en video om sådan en der ske der, hvor at den åbenbart sådan lige skulle til at tørre, og sådan med sådan lige magtige hernede, men når det er på gulvet. Næh, ja. Men det skal jeg også meget lave, okay? Ja, og så laver jeg også bare en kniv snart. Ja. Ja, men det er søndag det her, og det er virkelig ikke. Sådan noget, han er sådan halv fem, men og 5 minutter er han fem, ja. Jeg har lige slet nogle videoer gjort plads, men forhåbentlig at der er nok plads i videoerne her, at vi kan hun lave den video der, som jeg gerne vil. Ja. Og så er der sådan, hvor du kan dreje den og sådan noget. Men det skal nok blive en god video, ja. Men du skal i hvert fald bare bruge bord. Og træ. Og sådan noget der, det er det vigtigste lige nu. Og så må den der spænde nu. Ja. Ja, og så sådan nogle der, dem der skruer der med sådan nogle spænde eller. Dem der sektioner nogle topnøgler. Jeg kan ikke glemme det. Det var også bare det der skru der, når møgtræk, vil jeg sige det. Ja, altså den der lange skru der, som en metalskru, faktisk, ja. Til metal, ja. Og ikke til træ. Men hvad man skal bruge bordene til, det er bare, at man skal bore hunder derinde, så faktisk, ja. Så skal du også bruge to filer, en rund en og hagtig, sådan rund, altså bunden må godt være fladagtig. Ja, eller ja, det, man kan også godt få den rund mere, eller noget sandpapir, det kan du bare bruge. Ja, ja, det kan være, det bliver bare ikke så godt med sandpapir i hvert fald. Ja. Så skal du bare bruge sådan en flad fil. Ja. Og, men du skal helst ikke bruge alt for meget i bordet der, fordi det er heller ikke godt af det. Men rigtigt, så kan du også bare sådan lave en helt streg i det, men det var ikke godt for bordet. Det er derfor, vi også bare bruger den her lille hul her, men du skal også bare passe meget på. I hvert fald ikke bruge hullerne alt for tæt på hinanden, ja. Fordi det her, den ikke godt af det. Ja. Ja, men nu det her også lige indtil
Lieferfertiger knackt, ja. So, dem der Gott. Nein, das, nein. Mal mehr. Sie ist der Herr. Sie will es gern liefern, so Gott, so heute aber liefern. Nur die Fliste zing her, ihre Jäger, bist du auf so bei mir. Ja, was an die nur die Fliste ist, also, so heute ist für so mal Zeit ud af den her dag, ja, rigtig. Was da op halv 7 eller noget. Jamen, der er stadig mærkeligt, så. Og de kan nok plejer vi bare at stoppe der kl. 9, men... Ja. Måske senest... Måske 15:45 eller noget, men nok bare stå op. Altså, stå op, men jeg bliver nok bare vågen. Men jeg har den 7 eller noget. Så vi ses med nok der. Ja, jeg skal lige spise morgenmad og bla bla bla. Ja. Det er nok 7:15, 7:30, 20:00. Ja, nok den tid, det er sådan der omkring. Og ved 7:30 og... Ja. Mellem 7:15 og så hen. Jamen, det er lige meget, men det er heller ikke fedt at tænke på tiden, fordi at vi skal... Vi jo bare, det handler også bare om at hygge os, men det kan godt være, at der kommer et par to. Måske. Men nu er det jo også bare, at jeg sådan snakker lige nu, så kan jeg også bare fortælle mig, sådan, at det er der, så det er jo også godt nok. Så. For den måde kommer der ikke sådan nummer 2, hvor vi er sådan op på loftet. Ja, min storebror er gæster og sådan noget. Ja. Men nu er jeg sikkert, at de har haft en god en. Min har været som... Ja, okay. Bare været meget kedelig med kaffe med venner. Ja. Ja, det kan vi tale om på et andet tidspunkt. Ja. Men nu handler det bare lige om det her. Ja, fordi jeg vil nok være meget træt af, at vi ikke lige kan gøre alt det der ordentligt nu. Til når jeg spiller nogen. Jeg skal nok vise jer sådan de rigtige skruer, de rigtige det ene, de rigtige det andet. Ja. Godt. Ja. Hvad for nogle bord, du skal bruge? Bare bruge nogle gode bord, du synes selv er gode. Ja. Jamen ellers er der ikke så meget. Jamen, det er også meget nemmere at tale om alt det her, når man er deroppe, og for mig er det, synes jeg bare. Ja. Det kan også bare være en svær. Den er bare ude med det samme, men jeg kan også bare godt lide at optage det. Men så kan man også bare lige udsende det her. Ja, men husk altså at give os nogle likes for det her. Fordi at vi gør det så også umage, og det kan godt være, og nogle af jer børn synes bare, det er kedeligt, end altså. Ja, I giver sådan det, der er ikke nogen dårlige likes, altså. Dårligt sker der altså lige for det. Jeg ved godt, at vi ikke er den eneste kanal med det, men altså, vi gør altså også meget umage. Men altså, I skal da også blive prøve at give os nogle idéer, ikke? Fordi at de kommer jo ikke bare ud af sig selv, når hænger på træerne. Kom ud af luften, bla bla bla. Ja. Altså. Det er da ikke for så svært. Men ja, mit tagen snak videre der ved 8-tiden, ikke? Ja. Ja, i hvert fald en time mindre eller noget. Halvanden time mindre. I hvert fald. Men lige tiden, ikke? Det ved I da, jeg synes, det må nok være lige lidt for sent der. Ja, men jeg plejer også bare at kunne op sådan tidligere, ikke?
Ist Lina ist dort, Boss, aber es war wohl klar, und er hat alle Wand ab. Ja, jetzt so. Ich wollte sagen, so, nein, der die bei der Party, also, ja, Luft.